Jakob Jensen. Lars Winther. Pæn goddag. Goddag. Jeg tænker lige, at jeg viser dig det vigtigste sted på politistationen, og så introducerer dig for din nye marker Torben. Ja, det er rigtig godt. Skal vi den her vej så? Ja. Så kommer vi til. Ja, det gør jeg. Men jeg ser som til at starte her. Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed. Der ikke sker super meget her i Ugerhalne. Det er en ret død by. Man kan sige, at de sidste 20 år, der er det største, der er sket, det er faktisk sagen om toiletpapiret. Det er faktisk Torben, min gamle makker, din nye makker, der har opklaret den sag. Men det synes jeg næsten, jeg vil lade ham fortælle om. Så skal vi ikke bare gå ned og så introducere det for Torben? Jo. Altså, som du kan se, så ligner det jo egentlig bare et depot, men det er faktisk vores politistation. Man kan sige, at Ugerhalne Kommune har bare ikke budgettet til at opretholde en stor, politistation, ligesom Ugerby. Nej, okay. Det her, det er dit nye kontor, og som du kan se, så Mørk, han føler sig hjemme, den dårlige hund. Dag. Torben Mørk, kriminalbetjent. Bare kald mig Mørk. Lars Winther, kriminalbetjent. Velkommen til Ugerhalne politistation. Jo tak, jeg er rigtig glad for at være her. Ja, men det er lidt en lorteby. Der sker ikke ret meget, men vi skal nok få det fedt her. Det er jeg 100% sikker på. Ja, men jeg har godt lidt hørt fra det, men jeg tænker, det går nok. Ja. En ting, der ikke er så fedt her i Ugerhalne, det er Blomberg. Den lokale journalist. Han er forfærdelig. Gør livet sur for os og gør arbejdet svært. Der er ikke nogen, der hedder Blomberg mere, end jeg gør. Men det var Marius, der var i telefonen lige før. Han vil gerne have sted på retsmedicinsk. Jeg tror også, der er sket noget i Ugerhalne. Godt, det kom så hurtigt. Der er sket noget. Jeres kollega i Ugerby kontaktede mig. Og det ser desværre alvorligt ud. Vi troede først, at der er sket uheld. Men det ser ud til, at der er sket et mord. Det er jo alvorligt. Hvad får dig til at tro, at der er tale om et mord? Jamen, lad mig lige vise jer. Som I kan se, så har han fået mange slag i hovedet. Og det er resultatet i kraniet. Og vi tror, han blev slået af den her, direkte ned, sådan her. Og det er godt, jeg har handsker på, for der er faktisk fingeraftryk på den her. Så kan vi jo se, om der er et match i systemet. Enig. Ja. Og vi har faktisk allerede et match i systemet. Og det er Jens Frederik Blomberg. Fucking Blomberg. Nu har vi ham fandme. Den skide støder. Han kommer ikke afsted med det her denne gang. Og så de finder Blomgren. Han kan ikke blive med igennem sig. Nej, så skal nok det der. Ja, det har taget noget tid nu. Ja. Jensen. Vi har ham fandme. Vi har fundet Blomgren. Det var på tide. Han er i lokalet. Fedt. Er han klar? Han venter på jer. Perfekt. Giv den hele armen, gutter. Fandme få det ud af ham. Jeg fører ordet derinde. Og husk, han er snu rev, så ikke lad dig snyde. Jo, men nu skal vi også være lidt forsigtige her, jo. Det er ham, der har gjort det. Rettigheder, det er ikke noget, vi har i Ugerhalne. Nå. Jens Frederik Blomgren. Så fik vi dig fandme. Gjorde I det? Ja. Hvor var du henne i går? Omkring kl. 22. Jeg var hjemme. Det var du ikke. Det var du ikke. Så fodbold. Nej. Har du nogen, der kan bekræfte dit alibi? Ikke min kone var hjemme. Ja, okay. Men det ser træls ud for. Nu vil jeg lige vise dig noget her. Den her fandt vi med de fingeraftryk på. Ja, Ja. Du har ikke set den før, eller hvad? ikke umiddelbart, nej. Nej, selvfølgelig har du ikke det. Den her er blevet brugt til at slå en mand ihjel. Din fucking morder. Wow. Nu skal jeg fortælle dig, hvad jeg tror, der er sket omkring. Vi er i fucking Ugerhalne. Der sker ingenting. Der er ingenting at skrive om, og du er journalist. Du skal have noget at leve af. Jeg tror, du har slået den uskyldige mand ihjel, for at få en historie. Har jeg ret? Det har du ikke. Nej. Det har du Det er ikke. også sjovt, at historien den var ude før, at vi overhovedet har sagt noget som helst om min mor her i byen. Jeg er en god journalist. Jeg har mine kilder. Prøv at høre på det. Du er ikke en god journalist. Du er en elendig journalist. Du vil sælge din mor for at få en god historie. Du har slået den mand ihjel. Du sætter dig ned. Det er en menneske, vi snakker til. Du sætter dig ned. Vi skal holde os objektive. Jeg tror lige, vi skal tage den her samtale stille og roligt.
Men hvad, Blomgren? Den her dag, den har jeg ventet længe på. Du er varetægtsfængslet, indtil vi kan få dig i grundlovsforhør. Jeg skal lige snakke med jer to udenfor. Action. Jeg spillede kort med Marius i går aftes. Og han fortalte mig, at der er blevet fundet et ekstra sæt fingeraftryk på den der spatel. Det kan ikke passe. Umuligt. Det er Blomgren, der har gjort det her. Det er ham. Vi har 3 ting på ham. Det kan kun være ham. Hvad var det, du gerne ville tale med mig om? Jeg har nogle problemer med kriminalbetjent Mørk. Okay. Jeg synes, at alle beviserne peger jo faktisk på, at det ikke er Blomgren. Det er min gamle makker, det der. Det er din nye makker. Det der, det er en meget seriøs anklage. Det er du godt klar over, ikke også? Jo, men jeg synes bare, at altså, under selve afhøringen han var meget aggressiv. Og det fik mig sådan til at tænke på, om der måske er nogle andre motiver. Det du ikke ved, det er, at Torbens ekskone Birgitte, det er Blombergs kæreste. Blomberg, han tog. Det kan måske godt være, men alligevel, at man skal stadigvæk beholde sig sådan ret civil i sådan en afhøring. Jeg har nogle tanker om det. Jeg er ikke sikker. Altså, det kan jeg jo ikke argumentere imod det der, men hvad nu hvis det er Blomberg? Så du så beskylder de makker for... Jeg har set nogen nede på gerningsstedet. Vi skal afsted nu. Kom. Okay. Jeg håber, vi kan fange gerningsmanden. En. Sløb! Bare I splitter sig. Hvad gør vi? Vi splitter. Ja. Så er den vej, jeg følger mig. Yes.